fordi jeg måtte komme. Det er jo også meget passende, kan man sige, selvom at Politikken har været i gang med at lave, at nogle gange synes jeg har været på Politikken i 100 år, men de har faktisk lavet de her særtryk endnu længere tid, end jeg har skrevet for avisen. Jeg har skrevet siden 98, og særtrykkene går et par årtier længere tilbage. Og jeg kan enormt godt lide den grundidé, der ligger bag de her særtryk, som udstillingen også hedder, god kunst til alle, for det er ikke bare kunst til alle, det skal også være god kunst. Men på et tidspunkt var det her den plakat, der simpelthen hang hos alle, der var halvvejs cool i København. Og det var jo så meget sjovt for mig at kunne gå rundt og tænke, hehe. Den stil, som Anne-Marie Ploug ganske vist har forladt siden, men det her, det er det, man kalder, den er inspireret af den japanske stil, der hedder manga. Og det er sådan en tegneserieunivers, hvor alting er, ligesom det jo tit er i tegneserier, men sådan lidt overdrevet. Og i manga er der specielt nogle meget barmfagre, handlekraftige, smalllivede kvinder, men de plejer ikke at være helt sådan, som Anne-Marie Ploug har lavet den her, fordi hun er lidt mere, hvad skal man sige, hun er nærmest sådan en rødstrømpeudgave af en manga-pige, og det plejer de bestemt ikke at være. Det er andre ting, de er mere interesserede i. Jeg har meget store øjne, de her manga-piger. Hende her er lidt mere sådan kampagtig. Til den anden side hænger der en lidt ældre, jeg tror faktisk, han har undervist Anne-Marie Ploug på Kunstakademiet. Det er Claus Carstensen, og han er faktisk i virkeligheden slet ikke så gammel. Det var bare fordi, han blev professor på Kunstakademiet allerede som 33-årig. Meget, meget ung. Det var i 93 eller 94, at han blev det. Og nu hænger det faktisk på hovedet. I kan jo se, at det hænger rigtigt, og det vil sige, at det er forkert. Der er noget fra en fantom-tegneserie her. I kan se, der står en mand med ben der og en arm, og så er der et bål her. Og så er der nogle andre kroppe. Og en anden version af det her, hvad skal man sige, selve maleri, eller en malet version, hænger på Politikens gange. Og det hænger altså, hvad skal man sige, man skulle dreje det en gang sådan her. For når jeg viser rundt derinde, så skal folk altid stå sådan her for at kunne se bålet. Nu kan man så rent faktisk se bålet, og det er så. Men her kan I så se to forskellige måder at bruge det her med at tage noget fra tegneserier. Og en af grundene til, at kunstnere gør det, er denne her interesse, der har været siden, specielt siden 60'erne, sådan noget med at prøve at nedbryde det skel mellem finkultur, altså maleri, og lavkultur, som så var tegneserier, og så prøvede nogle af dem her ligesom oppe fra den finere del af kulturlivet at sige, hvad sker der egentlig, hvis jeg lader mig inspirere noget tegneserie? I kender det jo også fra Andy Warhol og hele den der popkunst i 60'erne. Det er sådan et eksperiment med at lade sig inspirere noget uden for det her meget afgrænsede ligesom kunstfelt. Det, man kan se her, det er sådan noget, som er forholdsvis typisk for denne her generation. Det er at blande forskellige former for udtryk ind i det samme billede. Der er både sådan et område heroppe, som er sådan ret, hvad skal man sige, ordentligt. Altså det er lavet, farverne ligger stille og roligt, dækker faktisk nærmest fuldstændig her. Og denne her solagtige, den er også sådan i koncentriske cirkler, det er stille og roligt. Og så kommer der sådan noget, hvor malingen driver ned her, og det her bliver nærmest sådan helt opløst. Og for at det ikke skal være løgn, så tilføjer hun ovenikøbet sådan lidt, igen lidt tegneserieagtigt, nærmest figuration, sådan helt klichéagtigt, 2 palmetræer med en hængekøj i midten, og så der med en lille overrasket person, der hænger her. Den hedder også Island Dreams Sunblind, og så kan man jo godt lidt se på hende her. Men den her måde med at tage alle mulige forskellige udtryk og sådan lege med dem og blande dem sammen, er forholdsvis typisk for de her kunstnere, som kommer frem i løbet af det nye årtusind, eller nullerne, eller hvad det nu er, det første årti, der hedder. Særskulptur. Der er 2 af dem, jeg specielt vil pege på. Den ene herinde er af Anita Jørgensen, hvor det er glas, der er lagt sammen med noget metal. Anita Jørgensen skrev jeg en bog om for efterhånden rigtig mange år siden. Og det gør jeg, fordi jeg synes, det er meget
fascinerende den måde, hun tager nogle materialer, som vi alle sammen kender, men ganske vist kender lidt mere fra bygninger eller hverdagen på en anden måde. Det er ikke oliefarver, det er nemlig glas og metal, og så har hun så fin en æstetisk sans, så hun kan pakke det her, hun bruger også nogle gange gummi, og så med noget kobber rundt om. Og det er så simpelt, og materialerne er ikke noget sådan fantastisk i sig selv, men fordi hun har sådan en meget præcis æstetisk sans, så bliver det utrolig flot. Og jeg har faktisk selv den der stående derhjemme. Og det er jo igen, det er jo ikke noget vildt, man kan jo godt regne det ud, men det her med, at det spejler jo en lille smule anderledes der for enden. Og bare det gør, altså når man har den sådan stående på et bord, når man går forbi, så ændrer den sig hele tiden. Der kommer lige sådan en sjov lille spejling. Det er meget levende værk at have stående, samtidig med, at det ikke er sådan, det er jo ikke sådan et, der står og råber op og forstyrrer en i ens hverdag, men jeg synes, det er rigtig fint. Denne her serie er den danske og stadigvæk også unge kunstner Tarl R. Introducerede jeg faktisk dengang, da det først kom ind på avisen. Og I kan se, at han har brugt de her, som jeg i hvert fald husker tydeligt fra 70'erne, de der opslagstavler med Hessian, og så med de her tegnestifter. Og faktisk er han ikke så få af billederne også fra 70'erne, tidlige 70'erne måske engang imellem. Der er denne her, som jeg fuldstændig havde glemt, indtil han lavede det. Men det er sådan en, jeg ved ikke, om det var den, der ligefrem hed Elle Belle Bollebogen, men det er i hvert fald en af de her med faren og moren elsker hinanden meget, og her ser vi på det her billede, der har de dog stadig påklædt, men det er de ikke på dem alle sammen, heller ikke dem, som Tarl har med. Jeg vil slutte hernede i hvert fald med John Kørner, som ikke om I kan huske, men en af mine bedste øjeblikke i Kunstquizzen, det kan helt lang tid siden. Vi var nede på Arken, og så fik vi et John Kørner-billede, og jeg gættede det allerede, da de ikke havde taget tæppet af, man bare kunne se, fordi at den der gule farve er John Kørner meget, meget glad for. Så det var bare sådan, yes! Han er også meget glad for de her problemer, som han har arbejdet meget med, og hans problemer laver han i denne her sådan sjove, sådan lidt æggeej, eller sådan en superellipse nærmest form. Her er der så 24. Her har vi kvinden, der går og bærer dem. De seneste jeg har set, da han havde lavet de der problemer, der har han lavet dem i glas, altså sådan som en hel, eller det er jo ikke ham, der har lavet dem, han har fået dem lavet. Så kunne man så købe et problem, og købe et lille problem, eller et mellemproblem, et stort problem. Jeg vil sige tak, fordi du kom. Og jeg synes, det er jo inspirerende, også måske at se udstillingen bagefter nu.